I opgaven her, der vil jeg indsætte artiklerne i den korrekte kasus i de forskellige sætninger, og derefter forklare, hvorfor at jeg vælger netop den her kasus. Ved det første ord venter, her, der har jeg valgt at indsætte artiklen dem. Der har jeg, da vinter er maskulinum og står i dativ, da det er midten af vinter, og på den måde så er der ikke en konkret bevægelse. Ved det næste ord himmel, der har jeg valgt at indsætte artiklen dem igen, da himmel også er maskulinum, og bliver styret af fon, som er dativstyrende, og på den måde så kommer det til at stå i dativ. Ved fenster har jeg valgt at indsætte dem, da fenster er neutrum og står i dativ, da dronningen simpelthen sidder stille ved vinduet. Ved nadel, der har jeg valgt at indsætte der, og det har jeg da, sådan der. Det har jeg, da nadel er femininum og står i dativ, da nadel bliver styret af mit, som er dativstyrende. Og ved finger, der har jeg valgt at indsætte den, da finger er maskulinum og står i kursativ, da der er den her bevægelse mod fingeren. Ved sne, der har jeg valgt at indsætte artiklen den, da sne er maskulinum, og her står i kursativ, da blodet er i bevægelse mod sneen. Næste gang her, der har jeg valgt at indsætte artiklen dem, da sne selvfølgelig stadig står i maskulinum, men i dativ, da det røde blod ligger stille i sneen. Ved rammen, der har jeg valgt at indsætte artiklen dem, og det har jeg, da rammen står i maskulinum, eller er maskulinum og står i dativ, da farven er fast på rammen og ikke bevæger sig.